Hej kære lyttere. I dag lærer du igen, hvordan du på dansk taler om dit arbejde. Vi viser hvordan man taler sikkert og klart om arbejde. Jeg giver mange eksempler, og vi lærer de vigtigste sætninger og ord. Så lærer alle trin for trin. Det lyder godt. Mange elever ved ikke, hvordan de skal tale om deres job. Det er helt normalt. Arbejdet kan være meget personligt. Netop derfor er det vigtigt at tale om det. Hvorfor har du valgt dette emne i dag? Fordi arbejde angår alle. Alle har et job eller er på vej dertil. Uanset om du er læge, lærer eller murer, følger vi alle et erhverv for at tjene penge. Når man kender de rigtige ord, føler man sig mere sikker. Derudover så findes der på dansk mange spændende udtryk, som man let kan lære. Og nu et spørgsmål til jer. Hvad er jeres job? Hvad laver I til daglig? Skriv det gerne i kommentarerne. Arbejder I lige nu, eller studerer I, eller tager I en erhvervsuddannelse? Skriv os det i kommentarerne. Du kan for eksempel skrive, jeg arbejder som sælger, eller jeg er lærer af fag. Eller du skriver, jeg studerer medicin, jeg er studerende, eller jeg er i lære som kok. Hvis du ikke har et job lige nu, kan du skrive, jeg søger arbejde, eller jeg er stadig under uddannelse. Skriv en sætning om dig selv i kommentarerne. Øv dig i at skrive, så føler du dig mere sikker, når du taler om dit arbejde. Jeg husker mit første job som servitrice i Danmark. Jeg var meget nervøs. Fortæl gerne mere. Vores lyttere kender sikkert også følelsen. Jeg arbejdede på en restaurant. Gæsterne stillede mange spørgsmål. Jeg forstod ikke alt. Jeg lyttede nøje og skrev nye ord ned. Jeg lærte ord som bestilling, regning og drikkepenge. Hjemme øvede jeg ordene hver dag. Meget godt eksempel. Netop sådanne situationer vil vi gøre lettere i dag. Hvilke emner tager du først? Vores plan har 4 dele. Først der taler vi om forskellige job og vigtige ord, der hører til. Derefter taler vi om studiet, fordi mange af jer stadig studerer. Så taler vi om pensionen. Til alle, der ikke ved det, det er tiden efter arbejdet. Man er ældre, har arbejdet længe og får penge fra staten. Okay, meget interessant. Men det var kun 4 dele. Hvad gør vi så til sidst? Til sidst taler vi om de ubehagelige sider af arbejdet. Stress, udbrændthed eller også underudfordring. Det er virkelige problemer, som mange mennesker i Danmark har. For arbejde kan også være meget belastende. Vi taler også om, hvordan man i hverdagen håndterer sådanne situationer og lever et sundt, glad liv. Det lyder klart. Jeg er klar. Så begynder vi med den første del. Først lærer vi, hvordan man siger, hvad man er af fag på dansk. Det er ofte den første sætning, man bruger, når man taler om arbejde. Præcis. Mange elever spørger, hvordan man siger det rigtigt på dansk. En meget enkel og vigtig struktur er, jeg arbejder som tjener, eller jeg arbejder som sælger. Denne form bruger man meget ofte. Man kan også sige, jeg er lærer af fag, eller jeg er mekaniker af fag. Begge former er korrekte og meget typiske på dansk. Du kan bruge dem i hverdagen. Nu ved vi, hvordan man taler om sin egen stilling. Men hvordan spørger man andre om deres job? Det er et rigtig godt spørgsmål. Der findes enkle og høflige spørgsmål, som man ofte bruger. Hvilket spørgsmål er det vigtigste? Det nemmeste spørgsmål er, hvad arbejder du med? Det hører man meget tit til hver dag. Og hvis man vil være mere høflig, Så kan man sige, hvad laver de til daglig? Denne form bruger man for eksempel på arbejdet eller med fremmede personer. findes der flere spørgsmål? Ja, man kan også spørge, hvad er dit job? Eller, hvad er du af fag? Disse spørgsmål er gode til samtaler med kolleger eller nye mennesker. Ofte kommer derefter spørgsmålet, hvor arbejder du? Præcis. Det spørgsmål hører man meget tit.
Man kan nemt svare, jeg arbejder på kontor, eller jeg arbejder i en virksomhed. Det er korte og klare svar, som man kan bruge i hverdagen. Hvis man vil, kan man også være mere præcis og give flere informationer. For eksempel, Man kan for eksempel sige, jeg arbejder på en restaurant i centrum, eller jeg arbejder i en virksomhed i Aarhus. Så forstår den anden bedre, hvor du arbejder. derefter spørger man ofte, hvad man laver på arbejdet. Rigtigt. Et typisk spørgsmål er, hvad laver du på arbejdet? Også her kan man svare enkelt. Man kan sige, jeg arbejder med mennesker, eller jeg arbejder ved en computer. Det er meget generelle, men vigtige svar. Man kan også blive mere konkret. Præcis. Man kan sige, jeg hjælper kunder, eller jeg sælger produkter. Disse sætninger passer til mange job og er meget nyttige. Nu taler vi om arbejdstiden. Ja, det er et meget vigtigt emne. Et typisk spørgsmål er, arbejder du fuldtid eller deltid? Man kan svare, jeg arbejder fuldtid, eller jeg arbejder deltid. Disse ord hører man meget ofte på arbejdet. Man spørger jo også om arbejdstiderne. Præcis. For eksempel med spørgsmålet, hvad er dine arbejdstider? Man kan sige, jeg arbejder fra mandag til fredag, eller jeg arbejder i weekenden. Man kan jo også kombinere sætningerne. Og nogle gange spørger man om teamet. Korrekt, så spørger man, arbejder du alene eller i team? Et muligt svar er, jeg arbejder i team, eller jeg arbejder alene. Dette spørgsmål er godt for at lære mere om arbejdet. Disse spørgsmål er meget hjælpsomme. Ja, de hjælper meget i hverdagen. Hvis man øver disse spørgsmål og svarer, føler man sig mere sikker. Man kan sige dem højt eller skrive dem ned. Så lærer man trin for trin at tale sikkert om sit arbejde på dansk. Og ingen frygt for fejl. Præcis. Fejl er en del af læringen. Øvelse giver sikkerhed. Når man siger, at man arbejder som tjener, kommer der ofte flere spørgsmål. Præcis. Når du siger, jeg arbejder som tjener, vil mange vide mere. Et meget typisk spørgsmål er, hvorfor arbejder du som tjener? Spørgsmålet er helt normalt og venligt ment. Mange vil bare vide mere om personen. Rigtigt. Et simpelt svar er, jeg arbejder som tjener, fordi jeg gerne arbejder med mennesker. Man kan også sige, jeg arbejder som tjener, fordi jeg hurtigt fandt job, eller fordi arbejdstiden er fleksibel. Eller fordi man vil øve dansk. Det er rigtigt. Mange siger også, jeg arbejder som tjener for at lære dansk. Det er et meget ærligt og godt svar. Derefter kommer ofte det næste spørgsmål. Hvad laver du helt præcist på arbejdet? Det hører man meget tit. Man kan svare roligt og enkelt. For eksempel, jeg betjener gæster, eller jeg tager bestillinger og bringer mad og drikke. Man kan også sige, jeg tager imod betaling, eller jeg arbejder i baren. Det er typiske opgaver. Præcis. Vigtige ord i dette job er gæst, bestilling, mad, drikke, regning og drikkepenge. Kender man disse ord, kan man let tale om arbejdet. Så bliver man mere sikker. Rigtigt. Ofte spørger folk også om arbejdstiderne. For eksempel, hvornår arbejder du? Eller, arbejder du i weekenden? Og hvordan svarer man? Man kan sige, jeg arbejder om aftenen og i weekenden. Eller, jeg arbejder deltid på restauranten. Også disse sætninger er meget vigtige. Nogle gange spørger man også, om arbejdet er hårdt. Ja, det er rigtigt. Så kan man sige, arbejdet er nogle gange stresset, men jeg kan godt lide det. Eller, arbejdet er krævende, men jeg lærer meget dansk og møder mange mennesker. Sofie, du sagde, at du blev lærer, efter du stoppede som tjener. Hvordan var det for dig? Ja, præcis. Efter min tid som tjener arbejdede jeg som lærer. I begyndelsen var det nyt og også lidt svært.
Det kan jeg godt forstå. Jobbet som lærer er meget vigtigt. Lærere arbejder for det meste på en skole og underviser elever. Præcis. Jeg arbejdede på en skole og så mange elever hver dag. Vigtige ord i dette job er skole, elev, klasse og undervisning. At undervise betyder at forklare noget og lære noget. Jeg underviste dansk og talte meget med eleverne. Meget godt. Typiske opgaver for lærere er at undervise, forklare, besvare spørgsmål og give opgaver. Lærere arbejder ofte foran en klasse. Ja, jeg talte meget og besvarede mange spørgsmål. Et andet vigtigt ord er time. Lærere har undervisningstimer. For eksempel, jeg har 5 timer i dag. Præcis. Man har et skema. Rigtigt. Skemaet viser, hvornår man har hvilken klasse. Flere vigtige ord er pause, lektier og prøve. Eleverne havde ofte mange spørgsmål til lektierne. Ja, det er normalt. Lærere hjælper elever med at lære. Derfor siger mange, jeg arbejder gerne som lærer, fordi jeg gerne arbejder med børn eller unge. Sådan havde jeg det også. Ofte spørger folk også, hvorfor blev du lærer? Et enkelt svar er, jeg blev lærer, fordi jeg gerne forklarer og hjælper andre. Eller fordi man vil give viden videre. Præcis. Det er en rigtig god grund. Jobbet som lærer er nogle gange krævende, men også meget meningsfuldt. Ja, jeg har lært meget. Nu har vi talt om jobbet som tjener og jobbet som lærer. Det er et job, hvor man taler meget og arbejder med mennesker. Men der findes også mange job, hvor man arbejder mere med hænderne. Præcis. Disse job kaldes håndværksfag. Håndværkere arbejder ofte fysisk. De bygger, reparerer eller bruger værktøj. Typiske håndværksjob er murer, elektriker eller tømrer. Disse job ser man overalt. Ja. Håndværkere arbejder for eksempel på en byggeplads i et værksted eller hos kunder hjemme. Vigtige ord er byggeplads, værktøj, værksted og kunde. Og man har ofte brug for specielt tøj. Præcis. For eksempel sikkerhedssko, hjelm eller handsker. Sikkerhed er meget vigtig i håndværksfag. Sproget er der ofte meget direkte. Det er rigtigt. Man hører tit korte sætninger som, det skal repareres, eller arbejdet er færdigt. Og man arbejder ofte i team. Rigtigt. Teamarbejde er vigtigt. Derfor hører man ord som kollega, hjælpe og samarbejde. Mange elever arbejder i håndværksfag. Ja. Derfor ser vi nu nærmere på disse job og lærer vigtige ord og sætninger. Så kan du også tale sikkert på dansk i håndværksfag. Nu taler vi om studiet. Et studie er for mange et vigtigt skridt på vejen til arbejde. Præcis. Mange lærerne studerer lige nu eller planlægger et studie til fremtiden. Et studie forbereder ofte til et job. Man lærer faglig viden og samler erfaring til senere. Og ikke alle studerer, men det er stadig et vigtigt emne. Rigtigt. Først ser vi, hvordan man siger, at man studerer. En meget enkel sætning er, jeg studerer datalogi. Eller jeg studerer medicin. Man kan også sige, jeg er studerende. Og hvor studerer man? Man studerer på et universitet eller på en højskole. For eksempel, jeg studerer på Københavns Universitet. Det er vigtige ord. Præcis. Vigtige ord er studie, studerende, universitet og højskole. Disse ord hører man meget ofte. Ofte spørger folk også, hvad læser du? Ja, det er et typisk spørgsmål. Man kan svare, jeg læser økonomi. Eller, jeg læser pædagogik. Og så kommer ofte det næste spørgsmål. Præcis. Mange spørger så, hvorfor læser du det? Hvad kan man svare på det? Et enkelt svar er, jeg læser det, fordi jeg senere vil være lærer, eller
Jeg læser datalogi, fordi jeg senere vil arbejde i en virksomhed. Man taler altså om fremtiden. Rigtigt. Vigtige ord her er senere, fremtiden og jobbet. Studie og job hænger ofte sammen. Mange lærerne har ønsker og planer. Præcis. Man kan sige, min plan er et godt studie og bagefter et godt job. Eller, mit ønske er at arbejde i Danmark. Det er flotte sætninger. Ja, nu taler vi om hverdagen på studiet. Mange spørger, hvordan er studiet? Hvordan kan man forklare det? Ja. Lad os se nærmere på det. Mange spørger, hvordan er studiet egentlig? Jeg husker min studietid godt. I starten var alt nyt for mig. Det var det samme for mig. Studiet er anderledes end skolen. Man skal lære meget selv. Typiske sætninger er, jeg går til forelæsning, jeg læser meget, jeg skriver prøver. På mit studie gik jeg ofte til forelæsning og læste hjemme. Præcis. Vigtige ord er forelæsning, at lære, eksamen og pause. Disse ord hører man meget ofte på studiet. For mig var studiet det nogle gange stresset, især før eksamener. Det kender jeg også. Man kan sige, studiet er nogle gange stresset, men interessant. Mange studerende føler sådan. Mange studerende arbejder også ved siden af studiet. Det gjorde jeg også. Ja, det er meget typisk. Mange siger, jeg studerer og arbejder ved siden af. Eller, jeg har et studiejob. Jeg havde et studiejob i en café. Jeg arbejdede i weekenden. Hos mig var det lige så. Et studiejob er et lille job ved siden af studiet. For eksempel på en restaurant, i et supermarked eller på et kontor. Typiske sætninger er, jeg arbejder om aftenen. Jeg arbejder i weekenden. Studiet og arbejdet sammen var nogle gange krævende. Ja, men man lærer meget af det. Nu taler vi om spørgsmål, der ofte kommer. Et typisk spørgsmål var altid, hvor længe skal du studere endnu? Præcis. Et muligt svar er, jeg studerer 2 år endnu. Eller, jeg er næsten færdig med studiet. Mange spurgte mig også, hvad jeg vil gøre efter studiet. Det er et meget vigtigt spørgsmål. Man kan sige, jeg vil arbejde som lærer efter studiet. Eller, jeg vil arbejde i mit fag. I starten vidste jeg det ikke præcist. Det er helt normalt. Man kan roligt sige, jeg ved det ikke præcist endnu. Eller, jeg er ikke sikker. Det hjalp mig at være ærlig. Præcis. Mange lærerne har ønsker for fremtiden. Mit ønske var et sikkert job og et godt liv. Det er et meget typisk ønske. Man kan sige, mit ønske er et sikkert job. Eller, mit ønske er en god fremtid for min familie. Det er meget personlige emner. Rigtigt. Men sprog hjælper til at tale om det. Studie, arbejde og fremtid hænger sammen. Hvordan kan man øve det godt? Du kan øve 3 enkle sætninger. Første sætning, jeg studerer. Anden sætning, jeg studerer, fordi jeg senere vil arbejde. Tredje sætning, mit ønske er et godt job. Disse sætninger hjalp også mig i starten. Du kan sige dem højt, skrive dem ned eller skrive dem i kommentarerne. Øvelse er meget vigtig. Så lærer man trin for trin. Præcis. Ingen behøver at være perfekt. Hver person har sin egen vej. Det synes jeg er flot. I næste kapitel taler vi om pension og senere om svære sider af arbejdet. Nu taler vi om et emne, som mange lærerne ikke kender så godt. Vi taler om pension. Ja, ordet pension hører man tit, men mange ved ikke præcis, hvad det betyder. Præcis. Pension er tiden efter arbejdet. Når man bliver ældre og ikke arbejder mere, får man penge. Disse penge kaldes pension. Så arbejder man ikke mere, men får stadig penge. Præcis. I Danmark får man penge fra staten, hvis man har arbejdet længe.
De penge hjælper med at betale for livet. For eksempel husleje eller mad. Rigtigt. Vigtige ord er pension, pensionist, mand og pensionist kvinde. En pensionist er en person, som ikke arbejder mere og får pension. Mine bedste forældre er pensionister. Præcis. Mange pensionister siger, jeg er på pension, eller jeg får pension. Hvornår får man pension? Godt spørgsmål. I Danmark får man pension, når man er gammel nok. Det kaldes pensionsalder. Pensionsalderen er i dag ofte over 67 år. Det er stadig langt væk for mange lærerne. Ja, det er rigtigt. Men det er alligevel godt at kende emnet. Nu taler vi om at spare til pension. Hvad betyder at spare? At spare betyder at lægge penge til side. Man bruger ikke alle penge, men gemmer noget til senere. For eksempel lidt penge hver måned. Præcis. Man kan sige, jeg sparer penge til pension. Eller jeg tænker på min fremtid. Mange unge mennesker sparer endnu ikke. Det er normalt. Men mange siger senere, jeg skulle have sparet tidligere. Derfor er det godt at tale om det tidligt. Hvilke ord er vigtige her? Vigtige ord er at spare penge, fremtid, konto og sikkerhed. Sikkerhed er et godt ord. Ja. Mange ønsker sikkerhed i alderdommen. De vil ikke have bekymringer. Arbejder alle mennesker indtil pension? Som regel ja. Mange arbejder i mange år, betaler penge til staten og får senere pension. Det kalder man pensionssystemet, ikke? Præcis. Pensionssystemet er det system i et land, der organiserer pensionen. Det lyder kompliceret. Ja, systemet er kompliceret, men sproget er enkelt. Man kan sige, jeg arbejder, jeg betaler ind, jeg får senere pension. Det er forståeligt. Mange spørger også, rækker pensionen? Hvad svarer man på det? Man kan sige, pensionen rækker til et enkelt liv, eller mange sparer ekstra. Så de sparer ekstra penge. Præcis. Nogle har også en privat pension. Det er penge, man selv sparer, ikke fra staten. Det er godt at vide. Ja, nu taler vi om typiske spørgsmål om pension. Hvilke spørgsmål hører man tit? For eksempel, hvornår går du på pension? Eller, vil du gå tidligt på pension? Og hvordan svarer man? Man kan sige, jeg går på pension som 67-årig. Eller, jeg ved det ikke præcist endnu. Det er ærligt. Præcis. Man kan også sige, jeg tænker ikke meget på pension endnu. Mange lærerne tænker først på arbejde og studie. Det er rigtigt. Men pension hører med til livet. Arbejde, studie og pension er dele af et liv. Hvordan kan man øve emnet? Du kan øve simple sætninger. For eksempel, jeg arbejder, jeg sparer penge. Jeg tænker på fremtiden. Eller, mine forældre er på pension. Præcis. Disse sætninger hjælper med at tale om pension. Jeg synes emnet er vigtigt, selvom det er langt væk. Det synes jeg også. Når man kender ordene, føler man sig mere sikker. Og man forstår samtaler bedre. Sig mig, Mikkel, jeg tænker lige på, hvad vores lytter Mon synes. Ja. Kan I lide podcasten indtil nu? Hjælper eksemplerne og forklaringerne jer med at lære dansk? Hvilke emner ønsker I til de næste afsnit? Mere om arbejde, hverdag eller måske helt andre emner. Skriv gerne i kommentarerne, hvad I kan lide og hvad vi kan gøre bedre. Så ved vi, hvad der virkelig hjælper jer. Jeg kommer i tanker om noget, Mikkel. Du skriver jo også selv bøger, ikke? Jo, det gør jeg. Jeg skriver korte historier på dansk, specielt til lærerne. Derfor er vi også interesseret i jeres mening. Kunne I tænke jer korte, selvskrevne bøger med lette historier på dansk? Historier, man nemt kan læse, og som hjælper i læringen. Skriv gerne i kommentarerne, om det ville glæde jer. Og også, hvilke emner I gerne vil have i sådan nogle historier. Jeres feedback hjælper mig meget som forfatter, og os som podcast-team.
Nu kommer vi til det sidste emne. Vi taler om de svære sider af arbejdet. Det er meget vigtigt for os begge, fordi vi har oplevet det selv. Ja, det har jeg også. Arbejde er det ikke kun positivt. Der er tider, hvor arbejde er meget hårdt. Præcis. Et meget vigtigt ord er stress. Jeg havde ofte stress på arbejdet før. Jeg havde mange opgaver og lidt tid. Det kender jeg også. Jeg var ofte træt efter arbejde og kunne svært koble af. Stress betyder, at hovedet er fuldt. Man tænker hele tiden på arbejde. Typiske sætninger er, jeg har meget stress, eller jeg behøver en pause. Hos mig var det særligt slemt, da jeg arbejdede og studerede samtidig. Ja, det er svært for mange. Jeg mærkede, at jeg måtte ændre noget. Jeg begyndte at tage små pauser. Det lærte jeg også. Før tog jeg ingen pauser. Pauser er meget vigtige. Også korte pauser hjælper. For eksempel gå kort ud eller trække vejret dybt. Det hjalp mig også at gå en tur efter arbejde. Præcis. Bevægelse hjælper meget. Nu taler vi om et andet vigtigt ord. Udbrændthed. Udbrændthed lyder meget alvorligt. Ja, udbrændthed er meget alvorlig. Det betyder, at man har haft stress længe og ingen energi mere. Jeg var engang tæt på udbrændthed. Virkelig? Ja. Jeg arbejdede for meget og passede for lidt på mig selv. Jeg var træt, irritabel og uden motivation. Det lyder meget svært. Det var det også. Det vigtigste skridt var at tale om det. Jeg talte med venner og søgte hjælp. Det er ikke let. Nej, men det er meget vigtigt. Man kan sige, jeg har det ikke godt, eller jeg behøver hjælp. Det hjalp mig at være ærlig over for mig selv. Præcis. Ærlighed er vigtig. Et andet problem på arbejdet er underudfordring. Og Det havde jeg også engang. underudfordring betyder, at arbejdet er for let eller uden mening. Man lærer intet nyt. Jeg følte, at jeg stod stille og ikke kom videre. Præcis. Folk siger så ofte, jeg keder mig på arbejdet. Eller jeg føler mig ikke brugt. Det gør os træt. Ja. For mig hjalp det at finde nye opgaver. Jeg talte med min chef. Det kræver mod. Det er sandt. Men man kan bruge simple sætninger, for eksempel, jeg vil gerne lære mere, eller jeg har brug for nye opgaver. For mig hjalp et jobskifte. Det er også en mulighed. Nogle gange behøver man en forandring. Nu taler vi om, hvad der generelt har hjulpet os. Det hjalp mig at sætte grænser. Meget vigtigt. Grænser betyder, at arbejde ikke er alt. Fritid er lige så vigtig. Jeg har lært virkelig at holde fyraften efter arbejdet. Ja. Fyraften er et meget vigtigt ord. Fyraften betyder, at arbejdet er slut. Så tilhører tiden mig. Præcis. Typiske sætninger er, efter arbejde slapper jeg af, eller jeg har brug for tid til mig selv. Jeg har også lært at sige nej. Det er meget vigtigt. At sige nej er ikke uhøfligt. Det beskytter dit helbred. Det vidste jeg ikke før. Jeg heller ikke. Men man lærer det med tiden. Arbejde er vigtigt, men helbred er vigtigere. Det er et godt budskab. Ja. Hvis I oplever stress, udbrændthed eller underudfordring, er I ikke alene. Mange mennesker har disse problemer. Præcis. Sprog hjælper med at tale om det. Når man kender de rigtige ord, kan man finde hjælp. Og små skridt kan ændre meget. Rigtigt. Trin for trin lærer man ikke kun dansk, men også at passe godt på sig selv. Dermed nærmer vi os slutningen på dette afsnit. I dag har vi talt om mange vigtige emner. Præcis. Vi har talt om, hvordan man på dansk taler om arbejde og job. Vi har lært, hvordan man siger, hvad man arbejder som, om hvordan man spørger andre om deres job. Vi har også talt om forskellige job, for eksempel tjener, lærer og håndværker.
Derudover har vi talt om studiet, om planer for fremtiden og om, hvordan studiet forbereder til arbejde. Et andet vigtigt emne var pensionen. Ja, vi har forklaret dig, hvad pension er, hvorfor den er vigtig, og hvilke ord man bør kende. Til sidst talte vi også om arbejdets svære sider. For eksempel om stress, udbrændthed og underudfordring. Og vi delte vores egne erfaringer og fortalte, hvad der har hjulpet os. Vi håber, at afsnittet har hjulpet jer, givet jer nye ord og gjort jer mere sikre på dansk. Hvis I kunne lide afsnittet, så kig gerne forbi vores kanal. Der finder I mange flere podcast-afsnit om forskellige emner. Der er afsnit om hverdag, arbejde, sprog og livet i Danmark. Uanset om du er begynder eller allerede kan lidt dansk. Der er noget for alle. I kan høre afsnittene, når og hvor I vil. Mange af vores podcasts hjælper jer trin for trin med at lære dansk. Og I kan altid lære nye ord og sætninger. Vi bliver meget glade, når I lytter til vores podcast og følger med. Tak fordi I lyttede og lærte sammen med os. Vi ønsker jer held og lykke med at lære dansk. På gensyn i næste afsnit, og kig gerne forbi igen. Farvel og på gensyn.